Vi fik lidt flere brædder i morges til pansergården. Og her mangler at male 4 af dem på den anden side. Så er der kommet forskæringsbrædder, tror jeg det hedder, på over det hele. Altså dem her. Der mangler lige på de der smi-ting. Der er også blevet lavet her, sådan så der er tæt på døren. Så mangler vi vores revsikring. Noget mere revsikring. Det har vi fået leveret i dag, så det skal males. Så der bliver sat flere brædder den vej. Hele vejen rundt. Vi henter stadigvæk på byggematerialerne til at bygge huset og sædet. Dem her, der er sat op her, det er bare til, der skal volere net på os, så vi bliver helt rotte lukket inden.